Hej, velkommen til det, hvor jeg vil hjælpe jer med at hoste jeres hjemmeside, som jeg har brugt et program, der hedder Microsoft Frontpage, eller det har jeg i hvert fald, og det er meget simpelt. Godt. Så når du er færdig med at lave det hele, gemmer du alle siderne, og det burde du meget gerne have gjort i en folder. Så går du ind i den folder, hvor du har gemt dine ting, HTML-koderne, HTML-filerne, så undskyld. Og ved mig, fordi jeg bruger Firefox, hedder det Firefox Documents. Hvis I bruger Opera, hedder det Opera Documents og sådan noget der. Så trækker I de her og herover. Drop your files here. Go on, try it. Godt. Gør du så. Nu lukker du den der. Så klikker done. Så kommer de der alle siderne. Contact, downloads, farvel, homepage, index, links, news, server, sub. Godt. Og nu, hvor de koderne ligger der, kan vi gå herop i View My Site. Og voilà, det er den jo så. Godt hjemmeside. Den er gratis. 100% gratis. Og hvis du vil have det helt, sejere, så tager du så det her domain, som du har lavet. I mit tilfælde hedder det dv-server.webhost.com. webs.com. Så kan du så gå ind i free domain .co.mr, og så kan du så søge dit domain her, og så går du videre, og så skal du bare videre sådan her. Så tjek det der. Det var frit. I want to sing up my first domain. Pink. Some songs, kind of food. Good. Klik der, og her udfyld alle det her. E-mail. Det her, det skal faktisk være en rigtig mail, men nu gider jeg ikke at bruge min rigtige igen. Så. Og når du skal huske at aktivere den. Og så dot. Og så kan du se det her, det er fordi det er dit navn.webs.com. Next step. Og så tager du bare en af dem her, sådan der, og videre. Her der kan du så se, det er mit name. Complete. Og så nu her, hvor jeg skal til at acceptere det, så kan jeg ikke for en e-mail. Jeg har jo skrevet forkert, så kan jeg. Men du skal huske, du skal adde de her to ting til din hjemmeside, ellers virker domenet ikke. Husk, det hele det kommer til at stå, alle links kommer til at stå i forklaringen. Håber det hjælper. Hej.